this look good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Jeg må fortælle Jackson, at jeg ikke længere kan være sammen med ham. Hurtigt og nemt. Åh, se lige Jackson. Han står bare der og ser nuttet ud. Måske skulle jeg slå op med Heidi i stedet. Droppe dobbelt H! Hvem har du det mest sjov med? Er mere elektricitet? Du ramte hovedet på sømmet, Holt. Okay, jeg har besluttet mig. Gør det ikke. Jeg forstår dig. Jeg er klog og sød. Og helt vildt nørdet. Hey! Helt ærligt, stop nu. Åh, det hjælper ikke. Woohoo! Yeah! Hold op! Nu ryger du ned med nakken! Hold nu op med det der! Prøv at fange mig! I to flår mig i stykker! Frankie, Ben! Jeg skal bare bruge lidt tid til at tænke. Alene. Åh, ja! Hej, Cleo! Jeg kan ikke snakke nu! Hvorfor ikke? Hvad skal du da? Find du, så sig til ham, at det er slut! Slut? Hold da op! Cleo! Cleo! Deuce! Åh, Cleo, jeg har let efter dig overalt. Hvor våger du at ydmyge mig på den måde? Og med Operetta af alle monstre? Hvad? Lad mig forklare. Der er intet at forklare. Du traf dit valg, og jeg må lige tilføje, at det var et uden stil. Wow, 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 Cleo, du tager fejl. Hvis du bare vil høre efter... Glem det! Jeg har spildt nok af min dyrebare tid på dig. Hvis man vil have gjort noget ordentligt, må man gøre det selv. Er det en sang om mig? Ja, det er alle de ting, jeg ville sige til dig, men ikke kunne finde ud af. Har du skrevet den? Ja, med operators hjælp. Det er det smukkeste, jeg nogensinde har hørt. Det var det, I to lavede sammen. Overrasket? Jeg fatter ikke, at jeg tvivlede på dig. Hvis jeg nu gav undskyldninger, så vil jeg give dig en lige nu. Det går an. Du skulle tage og synge min sang til samling på fredag. Så kan alle høre dig og selvfølgelig blive mindet om min vidunderlighed. Åh nej, jeg synger ikke live. Aldrig. Min stemme gør ligesom ting ved folk. Den er kun sikker at lytte til, når den er optaget. Jeg må spille den sang for alle tøserne. De bliver så jaloux. Altså, jeg forstår ikke. Det er jeg heller ikke sikker på, at jeg gør. Så du kan lide os begge to? Frankie, tjek lige, hvad min super fantastiske kæreste har lavet. Hvordan kan du lide os begge to? Jeg kunne lide dig først, men så stak du af så mange gange, og Holt var der altid. Vi er to helt forskellige fyre. Musik, oh nej. Jackson, hvad sker der? Jackson! Hyde? Jo, hvad kigger I alle sammen på? Åh, vent, det må være mig! Oh yeah! Hyde er i huset!